Nu vil jeg lave en lækker løgsuppe på min Thermomix her i Carl's Cool Kitchen. Og til det der skal jeg bruge 1 kilo løg. Dem tager jeg lige og skræller og skærer i tynde skiver. Og så skal jeg bruge en trykkoger. Den har jeg. Og til at begynde med, jamen så skræller jeg simpelthen lige løgene og smider dem i trykkogeren. Ja, så har vi vores trykkoger, og den står på kogepladen. Jeg sætter den til at varme op i en vis fart, og så hælder jeg cirka 100 gram usaltet smør ned i bunden, og det skal vi lige have op at køre. Det skal vi lige have smeltet. Uden at det brænder på. Det må gerne brune sådan en anelse. Og ikke ret meget. Så vil jeg være der. Så hælder vi de skivede løgne oveni, og de ryger selvfølgelig ud over det hele. Så lige lidt rundt i dem og får lidt smør på. Skruer ned en anelse på pladen. Ikke har noget, der begynder at branke. Det burde det så heller ikke gøre, når der er kommet noget i. Men nu er der sådan ved at være et tyndt lag smeltet smør på de fleste af løgene her. Og så har jeg en lille blanding af 30 gram vand. Og så har jeg 5 gram salt og 3 gram baking soda, altså natron, bagenatron. Og jeg kører lige det hele godt rundt. Sådan. Så ryger låget på trykkogeren, og jeg sætter den til det højeste tryk, den kan opnå. Og jamen så får den ellers fuld skrald indtil trykkogeren den har opnået sit tryk, og så skruer jeg ned på et meget lavt niveau, og så får den lov til at stå der med tryk på og varme på i cirka en halv times tid, og den vil i den halve time opnå en temperatur, der ligger omkring 120 grader, hvilket er nok til at fremkalde den eftertragtede Maillard-reaktion, som gør, at sukkeret ligesom trækker ud af løgene, og vi får sådan en karamelliseret overflade. Det glæder jeg mig til at se, når vi er kommet så langt. Men fra at der er opnået fuld tryk på gryden her, så skal der gå cirka en halv time, som sagt. Og det fulde tryk, det kan vi se, når den der lille røde dims der, den svipper op, så er der tryk på drengen. Nå, tiden er nu gået, og trykket er taget af. Vi kan lukke op og kigge til løgene. De er jo herligt karamelliserede, dejligt brune. Ja, det var perfekt. Og der sidder lidt karamelliseret løgsaft på bunden hernede, så det skal vi lige have med
Det var med til at give smag. Sådan der. Så hælder jeg det hele over i min Thermomix beholder. Sådan. Og så ryger låget på. Sådan. Sådan. Og den her lille snølle her. Og så får den lige hastighed 10. Sådan. Så har vi en fuldstændig jævn og cremet konsistens her. Den er lige til at få tyndt op med en gang fond, en gang hønsekøds bouillon eller oksekøds bouillon, ligesom temperamentet nu er til, og så riste et stykke brød og lægge ost ovenpå. Det er jo den klassiske løgsuppe. I det her tilfælde er der ikke nogen løgring i, som man ellers tit ser på en mere klar suppe. Til gengæld så er der mere smag i det her. Når først det er i den grad er blevet pulveriseret, som det her det er, så er vi bare kørende. Så jeg giver dem lige 4 af de her terninger her, oksekødsterninger. Og det er jo bare lige at smide dem ned oveni her. Sådan. Og så får den lige en gang vand. 1 liter. Det bliver lige knap, kan jeg se. Og vi skal jo ikke have den overfyldt. Det kan vi faktisk godt bruge 1 liter i. Sådan der. Så indstiller vi lige temperaturen 90 grader. Og sætter tiden til, skal vi give den 10 minutter. Så den i hvert fald arbejdet igennem. Og det kan vi bare gøre på en relativt lav hastighed. Så kan vi lige speede den op til allersidst. Var der så også have og sådan noget til? Ja, det er sådan.